Man siger, at de er landets bedste headhunter. Ja, det er sandt. Hvis de ikke hører an. Her er en mobil, og deres bil er parkeret på nederplan. Jag litar på dig. Men jag vill tala med Sigel, face to face. Jag ser ett møde. Hvad er det, du ikke forstår? Krogsdal, det har taget din telefon sammen én gang, og så ødelægger du mit liv, mand. Krogsdal, jordens fucking bærme. Du er... Men fortæl mig, hvad der er sket, Rula. Pressen har ringt. I morgen står det på lapcellerne. Roland Berger är skyldig till 3 människors död. Nej, vad är det sket? Tag det roligt. Tænk dig om. Du har vidne. Du har Majo. Maja? Han påstår att jag har betalat honom 100 000 för att han ska vinna. Och att jag skulle ha hjälpt honom med svenskt medborgarskap. Den Sigge har nackat mig, fattar du? Min familj, min karriär. Det är över. Nej. Hvis vi rager uklar med nogen, så ryger jeg på det her. Så mister mit job. Det er dig, der har lægget informationerne om kandidaterne. Det står det. Hvem betaler det? Julemand? Daniel? Er det derfor ikke, du har mine penge? Og det er dem, der har betalt dit uge. Kan jeg hjælpe dem noget?